Altså tilskuer her på lægterne på siden af stadion. Det bliver utrolig spændende nu. Her har vi en farlig situation til Stengårdsskolen. Ratsch gør klar til at tage frisparket her. Han lægger den nok langt ind, ser det ud til. Går frem med bolden nu. Og der er der hovedstødsmulighed på. Og der er kamp om bolden. Kom så Stengårdsskolen med en fuglesang. Går skolen for clearet situationen. Ratsch kommer der igen. Og har som anfører, han går godt igennem derude på kanten. Men den bliver clearet. Stengårdsskolen presser godt. Her er der hjørnespark. Den kommer der ind over, og vi skal se et hovedbund. Nej, det kommer der ned til Jakob på den bagerste stang, der desværre ikke får fat i bolden i denne her omgang. Men der er godt tryk på fra Stengårdsskolens side. Så har vi en af de situationer, som Stengårdsskolen skal have mere ud af. Et frispark et farligt sted, men lige favnen på keeperen. Her kommer så Stengårdsskolens farligste chance i første halvleg. En friløber næsten, men desværre lopper han den over mål. Det kan blive det mange timer. Det bliver jo også en tur til uden til det sidste. Så er der halvleg 0-0. Og Claus, træner for Fuglsanggårdsskolen, lægger planer. God taktik, tror jeg, han lægger her for anden halvleg. Og imens så har vi Nikolaj Hoxer, der også lægger taktikken om for Stengårdsskolen. De skal have noget væske inde på os, så der er virkelig lidt opbakning for pigerne her. Og anden halvleg er ved at blive sat i gang. Om ikke, så er det længe. Det er hele tiden hele, der er intensitet af at blive for sig. Kom nu, det video, hvad sker der? Ja. Er skole helt flad? Ja.
Sikke en opbakning, der er her til hjemmeholdet. Fuglsang Gårdskolens drengehold. Fantastisk med så mange mennesker på stadion. Så er der muligheder for Stengårdsskolen. Det er en rigtig god position, vi kan tage frisparket i her. Og der bliver den vippet ind over, der skal bare hovedbold. Der er mål! Ja, der går ind! Sådan der! Så er der reduceret. 1-2. Kom nu! Nikolaj, nu får du mig i gang og vinder den her kamp. Så er kampen fløjtet af, og det endte altså med en 3-1 sejr til Fuglsang Gårdskolen over Stengårdskolen. God kamp ellers. Hatsch. Gamle var væk.